grund af regn. Og er vi ikke bare heldige, vi kan sidde herude. Det bliver den grønne tale, og vi skal jo slet ikke holde tale. Jeg skal bare lede jer igennem dagens program. Jeg hedder Tina Schilling Hansen og er uddannelseschef for farmakonomuddannelsen. Programmet, det kan I se i folderen. Vi skal høre taler, vi skal høre musik, og så noget af det rigtig vigtige, I skal have jeres eksamensbevis, og vi har også et par priser. Når vi er færdige med den her del af arrangementet, det tager cirka 1,5 time, så vil vi bevæge os ind mod buffeterne, hvor køkkenet har lavet noget rigtig dejligt til os. Og I har også mulighed derfor at gå i Farmakonomforeningens emblemstand. I kan gå i kælderen og se Farmacihistorisk Museum. I kan også invitere jeres familie og pårørende med ned og se vores undervisningslokaler. Elevkælderen, hvor der er kæmpet og arbejdet de sidste år. Og vi har også åbnet et par af værelserne, A1 og A2, hvis I gerne vil vise et værelse frem. Det er 10. gang, vi holder dimission. Første gang var i 2006, og lige fra starten har vi optaget arrangementerne, og har I lyst til at se, hvordan skolen så ud dengang, eller hvordan vi så ud dengang, så kan I gå ind og finde optagelserne på YouTube. I år der streamer vi også arrangementet, så måske sidder der en bedstemor eller en derhjemme, der ikke kunne være med i dag og kigger med lige nu. Så jeg synes lige, I skal vinke til dem. Jeg håber, I sidder godt og varmt. Hvis I skulle få det så varmt, så I bliver tørstige, så er der vand ude på bordene i siden, så er I velkommen til at liste ud og forsyne jer der. Det er en dimission spækket med rigtig mange gode taler, og jeg glæder mig til at høre dem alle sammen. Første taler er Pharmakons direktør Janne Albertsen, der samtidig er rektor for Farmakonomskolen, og jeg kunne forestille mig, at hun vil nyde ekstra meget at tale for jer i dag. Fordi det er faktisk sidste gang, Janne har muligheden. Hvor utroligt det end ser ud og lyder, så går Janne på pension. Men velkommen herop, Janne. Ja, men det er jo heldigvis ikke endnu. Der er længe til. Det er først efter sommer. Så velkommen alle sammen til for det er en fælles begivenhed, og det er rigtig vigtigt, at det er en fælles begivenhed. Og selvfølgelig tillykke til dagens hovedpersoner, hold 15, der har en veloverstået eksamen bag sig. I kan i dag sidde og tænke på en måned, hvor jeres liv har været præget af eksamener, eller måske endda mere end en måned. Og nu er I så farmakonomer, og altså ikke længere farmakonomelever. Jeg ved, det er en begivenhed, I har set frem til, og jeg ved også, at det er en begivenhed, som I har arbejdet rigtig hårdt for at nå til. Der er et ordsprog, der siger, at nogen får succes, fordi de er bestemt til det, men de fleste får succes, fordi de er besluttet på det. Jeres indsats gennem de sidste 3 år har krævet meget af jer. Der er ingen, der kommer sovende til farmakonomuddannelsen. I startede på det niveau, som man kunne kalde ubevidst inkompetent. Altså, at I ikke rigtig vidste, hvad I ikke kunne. Men så her 3 år efter, og 3 år, der har krævet træning og atter træning, så er det en helt anden sag. I har gennem flid og engagement opbygget et fundament af kompetencer, som I kan bygge videre på. De fleste af jer tilhører jo den generation, man kalder Y, fordi I er født mellem 1980 og 90. Den har mange andre navne, det har kært barn som regel. Det kan være Y, eller Millennium-generationen, eller 9/11, eller det kan være slet og ret mig-generationen. Og egentlig så er det lidt mærkeligt med den her generationsbegreb, fordi man kan sige, at det der med at sætte en gruppe mennesker sammen på tværs af alle skel, og så sige noget generelt om dem på baggrund af deres fødselstidspunkt, det er jo på en måde både utopisk, og så er det samtidig også en rigtig god idé. Det er utopisk, fordi man jo mister rigtig mange nuancer, da de mange medlemmer af en generation selvfølgelig vil have forskellige adfærd, forskellige livsstil eller tænkemåde, og på sin vis kan man sige, at det giver ikke mening at samle dem under et. Men det er også en god idé, fordi de fleste medlemmer af en generation vil have oplevet mange af de samme begivenheder.
svingende konjunkturer, krig, terror, fred, vækst, velstand, fattigdom, ja, begivenheder og tilfældigheder og tidsånd, der på både godt og ondt betinger den gruppe af mennesker, som formes på et givet tidspunkt. For tiden diskuterer man i diverse fora, hvad det betyder for samfundet og det fremtidige arbejdsmarked, at en ny generation af voksne nu for alvor er på vej ind i arbejdsmarkedet. Der er masser af fordomme. Det er der jo altid fordommene om generation Y. Det består af forkælede curlingbørn, der ikke er vedholdende og som ikke tåler et nej. Og bekymringen har derfor længe gået på, om man overhovedet kunne bruge sådan nogen på arbejdsmarkedet. Har de disciplin nok til det? Kan de levere en ordentlig indsats? Men slipper man nu de her tider stormer og spørger ud til, hvad generationen ønsker at bidrage med, så er billedet faktisk et helt andet. Generation Y er ikke et synonym for utilpassede unge på vej ind på arbejdsmarkedet. Det er faktisk nutidens talenter. Og de sætter sig igennem med en gennemslagskraft, vi ikke har set tidligere. De ved, hvad de vil. Generation Y er mig-generationen. Det handler ikke om, hvad jeg kan gøre for dig, men hvad jeg kan gøre for mig selv. For de ældre kan det godt lyde en lille smule egoistisk. Men det vil være en fejlslutning. For generationen er godt nok først og fremmest loyal over for sig selv, men det betyder ikke, at de ikke er loyale over for arbejdsmarkedet og for deres arbejdsplads. Tværtimod. Arbejdspladsen får den fulde opmærksomhed, og de arbejder hårdt. Men lever virksomheden ikke op til forventningerne, så er de talenterne ikke blege for at skifte. Og det er måske ikke så tosset endda. Hvor det i gamle dage var drømmen om at få job i etablerede og hæderkronede virksomheder, det er i dag jobbets indhold, som er afgørende. Der skal være visioner, dynamik, innovation, forandring og beslutningskraft, for at jobbet er spændende. Generation Y er langt bedre uddannet end nogen anden generation. Prøv bare at kigge på jer selv. De vokser op med velstand, har stort set fået, hvad de har peget på, og haft indflydelse på deres egen liv på barnsben. De har oplevet medbestemmelse over aftensmaden, skolevalg, ferieophold. De er ganske enkelt vokset op med, at det er naturligt, at de bliver inddraget i alle beslutningsprocesser. De vil høres, de vil tages alvorligt, og de vil anerkendes. De har et mål med deres arbejdsliv og karriere, og de er utålmodige. De er fokuseret på at komme frem i verden. Janteloven eksisterer ikke, og gudskelov for det. Og de er ikke bange for at stå frem og sige tingene lige ud. De stiller slet og ret krav, for de vil ikke spilde deres tid på ledere, som mangler kvalifikationer og som er konfliktsky. De har ambitioner, og de ønsker at være synlige i processen. De sidder med andre ord ikke og venter på, hvad vi skal gøre for dem, for mens vi tænker, så har de allerede besluttet, hvad de kan gøre for sig selv. Så kære generation Y, I bliver en gevinst for jeres kommende arbejdsplads, og jeg er fuldstændig sikker på, at I skal nok klare jer rigtig godt. I går en spændende fremtid i møde. Vi skal blive ved med at vise, at vi er de bedste til at håndtere og rådgive om medicin. I er derfor kun lige påbegyndt jeres lifelong learning. I skal blive ved med at udbygge jeres kompetencer livet ud. Man siger, at sådan cirka hvert år skal man sådan have 50% nyt på, så der er noget at gå i gang med. Ansvar for læring er nemlig ikke kun et begreb, der gælder på farmakonomuddannelsen. I har også ansvar for at blive ved med at dygtiggøre og udvikle jer i en foranderlig verden. Heldigvis så ved vi, at I via jeres uddannelse som farmakonom er klædt godt på til at håndtere de udfordringer, der kommer. I har fået en meget værdifuld uddannelse. Der er rigtig meget rift om jer. Der er spændende og udfordrende job til jer. Så grib de chancer og de gode jobmuligheder, der byder sig. Og skab selv de muligheder, der ikke byder sig. Og så husk fagligheden. Og når kompetencerne skal opdateres og videreudvikles, er I selvfølgelig altid velkommen tilbage på Pharmakon. Så med disse ord vil jeg gerne dimittere jer til som farmakonomer for Farmakonomskolen 2015. Et rigtig stort tillykke og et hurra. Skal vi ikke give dem en hånd? Ja, nu skal jeg give ordet til en af dem, der virkelig har grebet chancen. Det er med stor fornøjelse, jeg vil byde velkommen til en særlig farmakonom, Camilla Alstrøm fra Slagelse Rådhusapotek. Camilla blev uddannet i 2014, altså for kun et år siden, på Ringsted Apotek, og havde som den første årgang valgfaget markedsføring og salg.
Camilla kommer faktisk nu som ekstern underviser på valgfaget markedsføring og salg, så nogle af jer vil kende hende derfra. Og hun bruger valgfaget i praksis som kampagneansvarlig på apoteket. Camilla har været engageret, flittig og målrettet, og tidligt besluttet sig for at ville være fagligt dygtig. Hendes lægemiddelfaglige viden bruger hun i salgsarbejdet, og hun glemmer ikke, at apoteket er en del af sundhedssektoren. Apotekets troværdighed sætter hun i højsædet. Værsgo, Camilla. Kære nyuddannede farmakonomer, til en start vil jeg ønske jer stort tillykke med denne store dag. For hold nu op, hvor har I kæmpet de sidste 3 år. Jeg husker tydeligt sidste år, da jeg sad som jer, og de 3 år var overstået, og det hele var bare fantastisk. Men det er også lidt skræmmende, for hvad skal fremtiden dog bringe? Og hvad skal der nu ske? Efter jeg slidt og slæbt de sidste mange uger, kan I nu kalde jer farmakonomer, og hvor er det fedt. Farmakonomuddannelsen er ikke noget, man kommer sovende til, og det kan I vist godt genkende til. I har været igennem en vekslende uddannelse mellem praktik og teori. Praktikken har bestået på apoteket, hvor I har kunnet omdanne teori til praktisk. Hvor teorien har I fået på skolen, og jeg kunne bruge den i skranken. Ligegyldigt afstanden for jeres nye farmakonomer og nye kollegaer, som I nu kan kalde det, kan I altid bruge dem. Man kan altid spare med jeres nye kollegaer og nye venskaber, I har fået hele landet over. Dog skal I heller ikke glemme, at I aldrig må huske at spørge jeres kollegaer på jeres nye arbejdspladser, på trods af, at I er blevet uddannet farmakonomer. Det er super vigtigt. Det, der er så fantastisk ved farmakonomuddannelsen, det er, at man bliver aldrig færdig med at uddanne sig. Man bliver aldrig færdig med at dygtiggøre sig. Så på trods af, at I nu er uddannet, så skal I huske at bruge jeres viden fremadrettet. Huske at blive ved med at uddanne jer, blive ved med at få ny teori på. Den teori, I kan blive ved med at få og uddanne jer til, kan I bruge i praktisk. Den kan I bruge til at få kendskab til nye ting, få samarbejde med andre fagpersonale, f.eks. lægerne. Nogle læger føler sig udfordret på medicindelen, og det er der, I skal huske, det er jer, der er eksperter. For nylig er der kommet en ny apotekerlov til, hvor det stiller flere faglige krav til os som farmakonomer. Men det er da kun fedt, for det er fagligheden, der skal styre vores salg. Vi starter for at blive liberaliseret den her gang, og det er vi kun glade for, for det er nu, vi skal vise, at det er, hvad vi kan, for at vi ikke bliver liberaliseret en anden gang. Det er derfor nu også, at der er blevet sat fokus på kronikernes og deres behandling af medicin, hvor det er lagt op til det farmaceuterne, der skal have medicinsamtalerne. Og det er der, jeg tænker, hvorfor er det ikke, at os farmakonomer kan bruge vores fede viden på de medicinsamtaler og måske bestride den sans. Det kan vi arbejde hen mod. Vise, hvad vi kan som farmakonomer. Så husk nu, hvis vi ikke kan vores faglighed, så er vi ikke troværdige. Vi skal give den information og medicin, som giver vores berettigelse. Men hvad skal der nu ske efter uddannelsen? Er det det? Nej, der kan ske mange ting, og det kan jeg fortælle jer, der allerede er sket med mig. Allerede 3 uger efter jeg blev uddannet som farmakonom, der stod jeg skulle tage min første nattevagt på mit apotek. Jeg var meget i tvivl om jeg overhovedet kunne det, fordi jeg synes dog, at det var et stort ansvar at lægge på mine skuldre, at jeg skulle tage så mange faste beslutninger, på trods af, at jeg kun lige var blevet uddannet. Men jeg tog chancen, jeg tog vagten, og jeg kun blev rigtig, rigtig glad for det. Jeg blev så glad for, at det er mig, der har ansvaret nu. Nu er det ikke mig, der ligesom skal være under en anden en. Jeg ved, det er super svært, når man kommer som nyuddannet. Og dagen for inden man stod med et elevskilt på i skranken,
Man blev scannet, og man blev generelt kontrolleret og spurgt ind til mange ting som elev. Men nu er det jer, der skal stå på egne ben. Nu er det jer, der skal tage ansvaret, og måske lære nye elever, hvordan og hvorledes det hele skal foregå. Det er jer, der har et ansvar for, at kunderne får den korrekte faglige rådgivningsranken, den rigtige dosering og det rigtige lægemiddel med hjem. Som sagt var jeg elev i Ringsted, og der kunne desværre ikke blive efter endt uddannelse. Derfor blev jeg ansat på Slagelse Rådhusapotek, verdens bedste arbejdsplads. Men jeg er dog kun vikar. Selvom jeg ikke ved, hvad min fremtid kommer til at bringe, når året er endt, og jeg ikke er vikar på Slagelse Rådhusapotek mere, så er jeg ikke i tvivl om, at jeg nok skal finde på, hvad jeg skal lave. Jeg skal nok blive ved med at udfordre mig selv, for jeg gider ikke at sidde og bare lade min viden gå tabt. Hvis jeg ikke var god til at udfordre mig selv, så havde jeg i hvert fald ikke stået her i dag. Jeg har i min tid som farmakonom haft enormt travlt, og det synes jeg egentlig er utroligt, fordi de sidste 3 år på farmakonomuddannelsen havde jeg kun glædet mig til at få fritid. Jeg har været igennem 2 kurser her til foråret via min arbejdsplads, hvor jeg har fået en masse ny viden og fået nogle nye synspunkter på, hvordan det også kan gøres andet end hvordan farmakon lærer det en. Og det er også kun fint. Jeg har været, som sagt, heroppe på farmakon og lavet et oplæg i markedsføringsklassen og fortalt, hvordan min dagligdag med kampagner er. Dog er jeg ikke helt kampagneansvarlig alene, men jeg er med i et team, hvor at jeg kan være med til at drive kampagner. Jeg har derudover startet på modulet LIF, første modul, og jeg har bestået første modul og går i gang med andet modul her til efteråret. Jeg kan kun anbefale det, fordi man bliver kun dygtigere og mere erfaren med tingene, end man kan. Det kan være, at I nu sidder og tænker, hvad skal der til for at få de gode arbejdspladser på apoteket? Hvad skal vi gøre for at komme ud på arbejdsmarkedet og vise, hvad vi kan? Det hele handler om at vise, hvad I er dygtige til. Byd ind, hvor I kan fortælle jeres apoteker, hvad I kan byde ind med, og hvad I brænder for. Fordi hvis det er en arbejdsplads, I kommer til at arbejde på, med noget, I brænder for, så er det også et arbejdsplads, I vil blive rigtig glade for. Det handler rigtig meget om at være på en arbejdsplads, man er glad for, sådan så man ikke bliver ked af at gå på arbejde, og derfor ikke får brugt sin uddannelse mest korrekt. Mit råd til jer, nyuddannede farmakonomer: tag de udfordringer, der kommer, og spring ud i dem, selvom der vil være op- og nedture. Der vil være dage, hvor man virkelig føler, at man vil gøre en forskel. Men der vil dog også være nogle bump på vejen. Der vil være mange udfordringer, der vil komme, hvor man føler, at det hele det bare er noget møg. Men husk på trods af de nedture, der vil komme, så er det kun det, der vil gøre jer mere erfarne og mere troværdige i skranken, fordi I lærer jeres fejl. Mine fremtidsplaner er endnu ikke planlagt, og det ved jeg, jeres heller ikke er. Men jeg vil kæmpe for at en dag opnå mine mål. I behøver ikke at vide, hvad fremtiden skal bringe nu, men det er altid en god idé at tænke på, hvad jeres fremtid kan bringe. Det, der har været super vigtigt for mig som færdiguddannet farmakonom, det har som sagt været min faglighed. Og for at min faglighed efter endt eksamenslæsning ikke skulle falde helt til jorden, så har jeg brugt den rigtig meget i dagligdagen. Og det har jeg gjort ved at jeg eventuelt, når jeg skulle scanne elever eller farmaceutstuderende, at spørge ind til rigtig mange virkningsmekanismer og grupper osv. Det er da rigtig trættende. Men det har jo både styrket mig og mine studerende til at blive endnu dygtigere på området. Så det vil jeg opfordre jer til at gøre. Hvis I er i tvivl, så ved I, hvor I kan finde informationen. I har nu den nyeste og mest opdaterede viden på faget. Men glem ikke at få hjælp fra kolleger, der har rigtig, rigtig meget erfaring. Og tage imod det med åbent sind. Fordi faglig rådgivning kan vi bruge rigtig langt i mange situationer i skranken, men erfaring, der kommer man rigtig langt med også. Jeg vil nu slutte af med at ønske alle farmakonomer held og lykke i fremtiden. Det kan være, at vi ses på et tidspunkt. Men husk at udfordre jer selv, så kommer I længst på et arbejdsplads, som I vil være glade for.
Stort tillykke. Så er det nu, I skal vise, at hold 15 er dem, der til dato har været bedst til at synge med på en fællessang. Jeg vil bede jer alle sammen om at rejse jer op og synge med på sangen i hæftet. Og vi får lidt hjælp af Morten Flex, som jeg vil præsentere nærmere lidt senere i programmet. Jeg tror faktisk, I har rekorden. Det lød rigtig godt heroppe fra. Næste programpunkt vil jeg tro, I har glædet jer rigtig meget til. Fordi det er jo overrækkelse af eksamensbeviser. Og det er rektor Janne Albertsen, der vil overrække med hjælp fra uddannelsessekretær Camilla Fugl. Og så vil det være jeres kontaktperson, der råber jer op. Så jeg vil først bede Jesper Dyrvang og klasse K15 om at komme herop. Og klasse K15 må gerne stille sig lige neden for trappen, sådan at I hurtigt kommer op på scenen. Den skal muligvis hæves lidt til dig. Du er jo så høj. Jeg bøjer mig ned, hvis det er. Hvad? Jeg bøjer mig ned, hvis det er. Den er let. På den her side, eller er der en ny, eller noget? Nej, jeg tror, det er den helt rigtige sted. Camilla har også en her. Er vi... Ja, vi er klar. Ja, så begynder vi. Først og fremmest stort tillykke til jer. Den første, der skal op, det er Belinda Imsilovic. Camilla Kvistgaard.
Camilla Hansen. Christina Christensen. Elisa Grønlige. Ibrahim El Ali. Jorun Maria Olsen. Karina Hjorthøj. Line Hansen. Maria Larsen. Marie Louise Hansen. Mathilde Bellum. Michelle Olsen. Sandra Konge. Sanne Eskesen. Sara Suslak. Sofie Rasmussen. Sofie Hansen. Stefan Hansen. Og Stephanie Hansen. Tak til jer. I må gerne sætte jer ned. Og det næste, jeg gerne vil se heroppe, det er kontaktperson Birgitte Westphal og klasse L15. Stort tillykke til alle sammen, og her der kommer L15. Vi har Camilla Strø. Katrine Gregersen. Louise Hansen. Monique Knudsen. Pia Rasmussen. Silas Ratjen. Og Sille Rasmussen. Stort tillykke til jer. I må også gerne sætte jer ned igen. Så vil vi gerne se kontaktperson Marianne Bjørn og M15. Ja, jeg vil selvfølgelig også rigtig gerne ønske jer hjerteligt tillykke, men også til alle jer andre. Det er dejligt at være til Divisionsfest. Det ved I godt, jeg har glædet mig til. Jeg skal nævne mine her, og den første er Asra Veletanovic. Og så har vi Selena Rerup.
Og Dybe kan rejse sig hårdt. Og Gitte Helene Nielsen. Og Janni Høgh Dahl. Og så er det Jonna Sebitz Christensen. Katja Jonsen. Og Lea Bisgaard. Og Line Heili Larsen. Og Lise Bang Hansen. Og Malene Lemvig Schmidt. Og så er det Manja Kjærsgaard Nielsen. Og Mette Peske. Og Michael Lund Føns Bak. Man får korrektioner heroppe på navnene, hvis man ikke læser rigtigt. Og Rikke Blatt. Og Tilde Torgård Stensgaard. Og Trine Fornæs Limkilde. Stort tillykke til M15. Så er det kontaktperson Tina Bolmi og klasse O15. Det er godt, du har den der. Ja, jeg vil gerne ønske jer et rigtig stort tillykke med jeres uddannelse O15. Det har været en stor fornøjelse at være sammen med jer i faget Ols her igennem et helt år. I har været totalt aktive, deltagende og har ydet et kæmpe arbejde. Tak for det. Den første, der skal have sit eksamensbevis, det er Alice Kirketab. Bettina Andersen. Janni Bækgaard Lej. Jennifer Skåning. Julia Christiansen. Leila Korsgaard Cassandra. Lasse Johannes Etrup. Line Skriver Poulsen. Marina Palova Kjems. Mia Dyrby Arbenson. Sara Margrethe O'Leary. Sissel Nygaard Jensen.
Sofie Bjørn. Og Trine Færk Thomsen. Stort tillykke til A15. Jeg vil lige indskyde, at hvis I besøger vores nye hjemmeside, Pharmakons nye hjemmeside, så er der jo rigtig mange af de her skønne ansigter på billederne. Så det vil vi kunne glæde os over i mange år frem. Næste vi skal se, det er kontaktpersonen Nina Nielsen og klasse S15. Jeg skal gøre det ganske kort. Tillykke, godt gået. Den første vi skal se heroppe, det er Anne-Katrine Guldbrandsen. Og Annette Olsen. Cecilie Petersen. Frederikke Rosdal. Ida Holte. Janni Andreasen. Line Lindqvist. Lise Andersen. Mette Jensen. Mia Larsen. Nanna Lausen. Nikolaj Madsen. Pia Bølgestrand. Og Sara Simonsen. Ej, men prøv lige at se på dem. Tillykke. Tillykke til S15. Næste på podiet er kontaktperson Tina Rose Druskajt Olsen, og det er klasse X15. Kære alle X15, stort tillykke til jer alle sammen. Den første, der skal overrække sit eksamensbevis, er Christine Krog Skov. Diana Josef Kasvar. Heidi Bukvald Christensen. Helle Søskov. Jeanette Johansen. Josefine Gugva Markusen. Lone Bachmann Markusen. Louise Botrup Sandal. Louise Jensen Uldum. Og det var fra Uldum
Apotek. Og så har vi Louise Jensen fra Holstebro Apotek. Løve Apotek. Malene Christina Dornhoff. Marianne Scherbæk Bukjo. Marie Elmqvist Larsen. Marie-Louise Lundby Garsov. Marva McLarvey. Nana Gry Gustafsen. Okay, det er fint. Rebecca Stenberg. Rykje Demiraslan. Og Sanne Hansen. Sara Weiser. Sheila Pico Petersen. Stine Fogel Pedersen. Stine Lauritsen. Susanne Strandberg. Trine Hededahl. Og Wafa Salem. Stort tillykke til X15. Og så vil jeg gerne bede kontaktperson Bettina Friese og den sidste klasse, nemlig Y15, om at komme herop. Lady in red. Det er de farlige. Ja, det er det. Så skal jeg op, eller hvad? Ja, op for bordet. Simpelthen. Træd frem i bussen. Y15. Tillykke. I gjorde det. I kunne godt, selvom I nogle gange var i tvivl. Det har vi snakket en del om hen ad vejen. Og det synes jeg er meget godt at have med. Det her med, at I kan jo faktisk mere end I tror. Så pøj. Og kom op og få jeres eksamensbeviser. Anne-Sophie Just Sørensen. Birgit Stusgaard Nielsen. Camilla Skovlund Hansen. Hun er syg. Jeg får at vide, at Camilla er syg. Selina Andersen. Christian Jørgensen. Dorte Løjberg Lausen. Habib Aslan. Julie Louise Nielsen. Julia Mortensen. Karoline Silberg.
Så er jeg faktisk lidt i tvivl her. Christina Jacobsen, er du her? Ingen Christina. Så tager vi en Christina Kristoffersen i stedet for. Og Line Petri Jensen. Linette Elisabeth Havlit. Lina Lien. Lærke Andersen. Maj-Britt Færk Pedersen. Marie Guldstad Nielsen. Mette Madsen. Og Nana Krog Pedersen. Den kæmpe korte. Safia Baskaya. Jeg kan lige pludselig godt huske, hvor lang tid det altid tog at råbe jer op i timerne. I rigtig mange. Sara Falkenskov. Sibel Demir. Sif Merian Jensen. Signe Ebdrup Rasmussen. Simone Telling Puggaard. Tanja Christiansen. Tina Kennitz Klyster. Trine Nielsen. Samina Siddiqui. Og Rabia Kunyoko. Hvor ser I stjerne godt ud? Er der nogen, der mangler nogen? Lad os gøre nogen. Jeg vil lige spørge, er det sådan, at alle, der har fortjent et eksamensbevis, har fået et eksamensbevis? Der er ikke nogen, der mangler. Godt. Fordi så er det nemlig sådan, at apropos hjemmeside og sociale medier, så vil jeg rigtig gerne have et billede, hvor I ser lidt glade og henrygte ud. Så hvis I nu kunne rejse jer op og danse på stedet en lille glædedans og vifte lidt med eksamensbeviset, så vil der er nogle folk her at tage nogle billeder. Og jeg tror gerne, I må se glade ud nu. Der er nogle gode kvindeskrig mellem, det må man konstatere. Vi vil nu benytte lejligheden til at uddele 2 priser. Selvfølgelig en pris for det højeste gennemsnit, men også den sociale pris.
Det er en fantastisk tradition, at Farmakonomforeningen de vil give en pris for højeste snit. Det er vi meget glade for. Og det er elevformand Anne-Sophie Schmidt-Sederhald, som vil overrække prisen. Eleven med det højeste snit har 4 12-taller og 10-tal. Og dermed et snit på 11,6. Ja, det fortjener et klap. Jeg vil gerne bede Stine Lauritsen, Faaborg Løve Apotek, om at komme herop. Stort tillykke, Stine. Så vil Pharmakon gerne overrække prisen for engagement i uddannelsen og social indstilling på Pharmakon. Og det vil jeg bede Tina Bolvig om at komme op og gøre. Ja, vi skal jo uddele prisen for engagement i uddannelsen og social indstilling. Den pris, den går i år til en elev, som mange har sagt rigtig meget godt om. Der er blandt andet blevet sagt, du har lige fra starten bidraget med positivitet og godt humør i klassen. Du har overskud til at høre, hvordan det går dine medelever, både på kurserne, men også i eksamenssituationer. Du har været fagligt engageret på alle kurser, samt utrolig flittig i gruppearbejde og med lektier. Du har et højt fagligt niveau. Du har et imponerende overskud og involverer dig i mange ting. Du er den person med størst engagement og social indstilling på Farmakonomskolen. Du er den rette til at vinde denne pris. Eleven, som vi taler om, har ydet et stort stykke arbejde i at arrangere afslutningsfest på Pharmakon. Du har alle tiders frontløber til årets åbent hus arrangement for kommende elever. Du har været formand for elevbestyrelsen i Farmakonomforeningen. Her har du brugt rigtig meget tid og energi på at besvare spørgsmål og fortælle om Farmakonomforeningen til andre elever, ligesom du har været med til at planlægge og afholde elevweekenden. Du har gjort meget for dem, som afslutter uddannelsen nu, men også for de efterfølgende elever. Har I gættet, hvem det er? Ja! Bettina Andersen. Tillykke, Bettina. Vi vil nu holde en pause i talerne og lytte til lidt musik leveret af Morten Flæk. Morten kan I måske huske fra Melodi Grand Prix 2002, da han som 20-årig fik os til at synge med på Alle dage er en fredag. Siden Melodi Grand Prix har Morten turneret landet rundt som sangeren med guitaren og den gode stemme. Repertoiret er tidløse og moderne popklassikere. Og Morten har faktisk også som producer skrevet filmmusik blandt andet til Spies og Glostrup. Nej, hvad siger jeg? Glistrup! Glistrup. Der skal jo være nogen talefejl sådan en dag, ikke? Og i dag skal han spille et par glade og festlige sange, som passer lige til lejligheden. Skål, Morten. Tak. Og tillykke alle sammen. Hvor er det flot. Jeg har lovet at spille lidt glade sommersange i dag, så det håber jeg er klar på. Nu er det værste overstået, nu har jeg fået eksamensbeviserne, det er så sejt gået. Så god sommer for mig, og stort tillykke.
guilty of trying to get you because your heart broken melted, feel right through the cracks. I'm trying to get back, but you don't run out. I've been giving you my best, so nothing's gonna stop the dark, the bright intervention. I'm freaking out to keep my turn. I told you some always time that I want hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Open up your mind and see like me. Open up your plans and you're free. Look into your heart and you will find love, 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 love. Listen to the music and then the people dance and sing. We're just one big family, and it's our God and take the right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to keep our time. It's sure it is not fate. This is our fate. I'm yours. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. I'm yours. Everybody sing when I sing. Yo, oh, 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 yeah, yeah, yeah. You ready for the song? Yeah, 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 First one is even more. I see yeah, I see yeah. I'm yours, I'm yours. Tak skal jeg. Just you hold the stars, feels right in my heart. Feel like you can take me away, make it okay, tear up your head. Say I'm okay, ego is big, don't give a shit. And it goes like this. I take me by the tongue and I know you. Look into my eyes and I know you. Got me losing time, got me losing you. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I know tight, got me losing tight, got me losing. Baby, it's right, it's right, baby, it's right.
Tak skal I have. God sommer og tillykke. Det er vist første år, dimensionen udvikler sig til en dansefest. Nu skal vi til den person, der skal holde den nyuddannede farmakonoms tale. Og det er Asra Militanovic, Herning Østergades Apotek. Vi er rigtig glade for, at du tog imod udfordringen, Asra. Din baggrund og historik betyder, at det ikke er en selvfølge, at du står i dag som dansk farmakonom. Du er en gæv og ambitiøs pige, der har taget livet i dine egne hænder og fået en uddannelse. Du har ikke spildt tiden. Du har altid været aktiv i timerne og god til at trække klassen op. Og så har du sat fagligheden i højsædet. Værsgo, Asra. Hvorhen? Ja. Hej alle sammen. Jeg vil gerne holde en tale for jer. Min påstand er, at det kan være svært at holde en sjov og kort tale. Det tror jeg, fordi I alle nu tænker, hvad har hun gang i? Se, det kan jeg nemlig se på jer. Så derfor skal jeg nok forsøge at gøre den spændende. Okay, men jeg skal nok lade være med at køre min tale på den her måde, men tror I ikke, at Tina Bodvig vil blive glad for det? For det tror jeg. Nå. Det er mig en kæmpe ære at få lov til at holde dimensionstalen 2015. Først og fremmest kæmpe stort tillykke til jer alle sammen og til jeres, med jeres fine eksamensbeviser. 3 år er gået, og vi har officielt fået titlen som farmakonom, og vi kan nu starte et nyt kapitel i vores liv. Det har været en lang og sej rejse for os alle sammen, og den lå langt ude i fremtiden for os, da vi startede tilbage i 2012. Der er sikkert mange andre end mig selv, der ikke vidste særlig meget om uddannelsen, da vi startede. Vi vidste måske godt, det handlede lidt om rådgivning af medicin og kommunikation med kunderne, men vi vidste ikke, hvad alt det her det indebar. Vi kendte ikke til compliance og concordance og adherence, og vi kendte ikke særlig meget til faglig rådgivning, eller til svamp og smart, eller til nogle af de mange andre tusind teorier, vi har fået banket ind i vores hoveder. Det gør vi nu. Vi ved nu, hvordan vi skal kommunikere og rådgive vores kunder på bedst mulig vis, samt hvordan vi skal mindske fejl i hverdagen. Og alle de her ting, de er nu blevet en helt normal dagligdag for os. Da vi startede på Pharmakon, kendte vi hverken til hinanden eller til underviserne, og vi vidste ikke, hvad der ventede os. Men vi har sammen opbygget et kæmpe bånd, som jeg håber, vi kan bibeholde i fremtiden. Vi har været elever samlet fra hele landet, og de fleste af os har også haft mulighed for at bo på skolen, og måske også endda er blevet i weekenderne for fællesskabets skyld. Og det er netop også det, der har styrket vores sammenhold. Vi har haft mange stunder i elevkælderen, og hvor har underviserne måtte synes, at vi var en smule belastende om fredagen, hvor vi sad og hang det meste af tiden, fordi vi havde været på Café H om torsdagen. Vi har til gengæld haft nogle dygtige og tålmodige undervisere, og til tider måske også lidt nørdede, men det gjorde ikke noget, fordi de har været helt fantastiske at lære i. Dagen i dag er både glædens dag, men også sorgens dag, fordi det er her vores rejse som elever slutter, og det er lidt sørgeligt, at vi ikke skal være her sammen mere. Vi har afleveret de præsopgaver, vi skulle, vi har lavet de kursusbeståelsesopgaver, vi skulle, og praktikopgaver, og vi har afleveret projektopgaven, og endda også gået igennem eksamen, som til tider også har været ved at tage livet fra os. Vi er nu fyldt op med så meget viden, at jeg tror, vi alle sammen både er spændte, men også klar på at komme ud på apotekerne og vise, hvem vi egentlig ved. Og apotekerne omkring rundt i landet skal være glade for, at de får så dygtig en arbejdskraft lige om lidt. Men selvom vi er fyldt op med al den her viden, og selvom vi måske ikke synes, vi kan rumme mere, så er vi faktisk ikke helt færdige. Og vi må ikke tro, at vi kan gå hjem og bare slå røven i sædet, fordi det er nu, vi skal lære, og vi skal udvikle os. Der er et lille ordsprog, der lyder: formålet med at undervise et barn er at gøre det i stand til at klare sig uden sin lærer. Og det er derfor, det er vigtigt at huske, at det er nu, vi skal udvikle os. Allerede på mandag møder vi vores første udfordring, og det bliver at stå på egen ben og tage ansvar selv i scanningsprocessen. Det
bliver dejligt, men også lidt mærkeligt. Og jeg ved, at der er mange af os i de sidste 3 år, der har gjort brug af elevskiltet. Det kære elevskilt er blevet både misbrugt og slidt, og måske allerede også blevet pillet af her i tirsdags. Men vi har altid kunne gøre brug af, jeg er elev, så undskyld, jeg spørger lige en anden. Og det er nok det, der bliver den største udfordring for os. Men jeg ved, at vi er en rigtig dygtig årgang med masser af faglig viden, og derfor er jeg sikker på, at vi alle sammen i løbet af noget kort tid vender os ret hurtigt til vores nye titler. Hvis vi tænker tilbage på, da vi startede for første gang i skranken, om vi havde en kunde, som vi spurgte om, er du i tvivl om noget, så tænkte man inde i sig selv, sig nej, sig nej, sig nej. Og nu er vi bare noget dertil, hvor vi nærmest tvinger kunden til at sige ja, for vi vil så gerne vise al den faglige viden, vi har fået. Og det er den følelse, vi skal have hver gang vi ekspederer. Det er nemlig også nu i de her tider, hvor der sker så meget med apotekssektoren, at vi skal stå stærkt og vise vores image. Det er derfor, at kunderne vælger os, fordi det er her, de kan få en faglig rådgivning. Ja, sågar vælger de nogle gange også frem for lægen, fordi vi ved så meget, men vi er også nemmere at komme til. Vi er en branche, der er i konstant udvikling, både fagligt, men ikke mindst også politisk. Så derfor får Pharmakon heller ikke lov til at slippe helt for os. For forhåbentlig kommer vi hertil i fremtiden på efteruddannelseskurser, så vi kan opretholde vores viden og udvikle os yderligere. Og så kan vi glæde os til at spise i restauranten. Politisk set har vi også kunnet mærke, at der vil være at ske en masse her på det sidste. Og de sidste mange måneder og de sidste par år har apoteksverdenen været præget af, hvorvidt der skulle ske en modernisering eller ej. Og nu ser de der ud til, at de er kommet frem til en beslutning, som vi som nyuddannede også skal til at tilpasse os. Der er mange ting, vi skal, men det bliver med et lettet sind, for nu har vi alle sammen vores eksamensbeviser i hånden. Og så fandt jeg lige noget her på Facebook den anden dag, som siger, so be nice to a pharmacist, because we could kill you in one mistake. Her til sidst vil jeg gerne sige mange tak til Pharmakons køkken for lækkert mad, og tak til, og nu skal jeg passe på med at ikke sige recepturen, for det har jeg nogle gange kommet til, men derimod receptionen for altid at være der for os. Ja, lidt arbejdsskadet har man det lov til at være. En særlig tak til alle lærerne, der har medvirket til at give os al den viden, vi har fået, og til apotekerne og vejlederne rundt omkring i landet for at hjælpe os igennem de sidste 3 år. Jeg vil gerne sige tak til vores familie, venner og kærester, der derhjemme har støttet op omkring og så været tålmodige, ikke mindst de sidste par måneder under læsning af vores kæmpe pensum. Sidst men ikke mindst vil jeg gerne sige tak til alle mine dejlige medstuderende for unikke 3 dejlige år, og 1000 gange tillykke med 6 eksamensbeviser. Tak. Se, det kan nyuddannede farmakonomer også. Godt gået. Sidste taler er Christina Dorink. Skønt du er forholdsvis ny formand for Farmakonomforeningen, så har du allerede holdt rigtig mange taler. Og du har også tidligere her til dimensioner overrakt priser. Du har endda selv fået prisen for højeste snit et år. Men nu er det første gang, du skal holde Farmakonomforeningens tale til de nyuddannede farmakonomer. Værsgo, Christina. Tillykke, I gjorde det. Jeg har glædet mig rigtig meget til at stå her i dag, og jeg tror faktisk, jeg har haft ligesom I har haft, men har været sådan en lille smule nervøs, og hvordan skal det nu gå? For det er en kæmpe stor, fantastisk dag i dag. Og når jeg ser ud over jer, så bliver jeg helt enormt stolt. Jeg har godt nok ikke nogen andel i jeres rigtig fine eksamensresultater, men jeg er rigtig stolt over at få lov til at være formand for verdens sejeste farmakonomer. Jeg ved også, at det er specielt, og også en lille smule så modigt. Fordi nu hvor man er samlet igen, så er det faktisk for sidste gang, og man skal sige farvel til skolen og til hinanden. Men det, jeg vil i dag, det er at tale om styrken af det, I har sammen. For det er et specielt bånd, man har, når man har oplevet 3 år sammen på Pharmakon.
Det har været nogle intense skoleforløb, som flere af allerede har været inde på. Og der er noget særligt ved at vide, at det, at man har været sammen i 3 år, så er man altså bundet sammen på en helt særlig måde resten af livet. Jeg vil tale om 3 ting i dag. Jeg vil tale om faglighed, jeg vil tale om sammenhold, og jeg vil tale om mod. Først og fremmest så er I nu farmakonomer. I har intet mindre end en fuldstændig fremragende uddannelse i lægemidler. I er allerede nu fra jeres overståede elevtid, der er I vant til at gøre en forskel i dagligdagen. Når fru Hansen kommer ind og skal have Celluzok, jamen så er det ja, der skal forklare hende, at hun behøver faktisk ikke at være usikker, fordi det i dag har et andet navn. Og fremover, der er det ja, der står for det borgernære sundhedsvæsen. I er dem, der sørger for, at fru Jensen ikke får for meget i bræn, når hun nu samtidig bøvler med mavesår. Med jeres faglighed og med jeres nærvær og opmærksomhed i alle jeres ekspeditioner ude på apotekerne, der er I ganske enkelt med til at hjælpe borgerne. Det er en stor ting at gøre. I gør noget, der er lidt svært og mystisk, til noget meget, meget simpelt. Og I gør, at hvis man er bange for sit lægemiddel, så gør I det til noget trygt. Det er jer, der sørger for, at man får styr på doseringsæskerne. Det er jer, der sørger for, at man ikke sluger en Spiriva-kapsel, og at penicillinmiksturen ikke lander i øret på den 3-årige. Så i forhold til det enkelte menneske, der gør I en kæmpe stor forskel hver eneste dag. Og i forhold til arbejdsmarkedet, der gør I også en kæmpe stor forskel. Der er blevet sagt tidligere, at ledigheden er lav. Jeg vil faktisk sige, at den er rekordlav. Den er på under 1%. Det betyder, at I er rigtig meget værd. Det betyder, at det er nu, at I skal ud og erobre arbejdsmarkedet, og det er uanset, hvor I vil have ansættelse. For der vil stadig være behov for flere farmakonomer alle steder. Det er jeres faglighed, der er brug for. Og jeg ved ikke, om I er klar over, hvor hurtigt udviklingen er gået for vores fag. Tilbage fra før 1997, så skulle farmakonomer, det hed vi ikke dengang hed vi så apoteksassistenter, men der skulle vi have en farmaceut til at skrive under på alt. Vi kunne ingenting selv. I 1997, der fik vi fuld kompetence, og fra nu af, der er det altså os, der letter i front, når flyveren den kører af. Vi udvider vores felt. Der kommer hele tiden nye arbejdsopgaver. Og selvom størstedelen af jer vil finde beskæftigelse på privat apotek, så er der faktisk en voksende gruppe, der finder job andre steder. Eksempelvis i Odense på Universitetshospitalet, der er man i gang med en omstilling. Og lige nu, der har man udrullet farmakonomer, der laver medicinanamnese på afdelingerne, på over halvdelen af alle afdelinger. Det er meget sejt. Det er kun farmakonomer, der gør det. På det kommunale område, der kommer der også flere og flere stillinger til farmakonomer, og nu der bliver de faktisk slået op direkte til farmakonomer. Det forventes nu, at I er flyvefærdige. I skal kunne selv. Men som Asra også var inde på, så vingerne kan bære, men det er faktisk også okay at bede om hjælp. Det er okay at indrømme, jeg ved ikke alt i hele verden. Og når jeg sidder og kigger ned på Sønderbro Apotek, og mine kollegaer derfra, så ved de også, at når jeg står der, så spørger jeg rigtig tit om hjælp. Og ved I hvad, det skal man slet ikke være så ked af. Det er helt okay at spørge om hjælp. Vi skal blive ved med at lære, og den læring, den skal vare livet igennem. Og ligegyldigt hvor dygtig og erfaren man bliver, så vil der altså altid opstå tvivl. Og det bringer mig frem til det bedste, sammenholdet. Selvom I har vinger, der kan bære nu, så behøver man altså ikke altid at flyve selv. I kan hente støtte hos jeres kollegaer, og I skal være bevidste om, at I er en del af et stort fagligt fællesskab på jeres arbejdspladser. Det gælder både der, hvor I er ansat, men det gælder også på andre apoteker, og det gælder på tværs af sektorerne. Vi er farmakonomer, og ligegyldigt hvor vi er henne i vores arbejdsliv, så har vi det samme mål. Vi skal sikre rette pille i rette mund. For mig der er det rigtig vigtigt, at vi holder fast i det fællesskab, at vi udbygger det. Det gælder, når vi er i tvivl i en rådgivningssituation. Det gælder også, når vi er ved at lave kvalitetsstyring. Det gælder, når vi efteruddanner os. Og det gælder lige om lidt, når I skal komme med krav til den kommende overenskomst. Eller når I gang imellem vil få fod på et helt nyt arbejdsområde. Der er en kæmpe styrke i at vide, at man ikke står alene. At man kan lære af hinanden og få styrke gennem hinanden. Vi har alle gjort det i vores elevtid, og jeg gætter på, at I også har brugt det her i forbindelse med eksamenstræning og i jeres projekter. Men det virker altså også på den anden side, nu hvor I er blevet farmakonomer. Så jeg vil opfordre jer til det. Søg og brug fællesskabet.
Og det bringer mig videre. Ved I, hvad det er, der udvikler os? Det, der udvikler os, det er, når vi tør, når vi gør noget nyt, når Asra hopper op på talerstolen og holder en fantastisk tale. Det, når det er sådan, at vi bruger vores evne og faglighed til at stå distancen, det handler faktisk kun om mod. Og så er det, man bliver stærk. Farmakonomer, der er ansat i kommuner, der har fået deres drømmejob, de har jo fået et opslag til at starte med, hvor der jo ikke blev søgt på en farmakonom. Der blev måske søgt på en sygeplejersk. Og så var det farmakonomen tænkte, excuse me, lige præcis det her med medicinhåndtering, det er jeg der bare verdensmester i, I skal vælge mig. Det har jeg styr på. Og lige pludselig, så ser vi altså flere og flere stillinger ude i kommunerne, som farmakonomerne overtager. Og det kommer I også til, for I kan lige præcis det, I vil. I må ikke lade jer begrænse, og det gælder uanset hvor I skal være ansat. Der er rig mulighed for, at I kan tage ansvar, uanset hvor I får job. I har et fantastisk blik for kvalitet, og hvordan man kan optimere forskellige situationer. Og det betyder en kæmpe forskel for fru Jensen. I garanterer, at borgerne er trygge. I skal stå ved jeres kompetencer, og I skal bruge dem. Nu har jeg brugt 3 år med snuden ned i en bog, og lige nu så kan man sikkert godt tænke, at det bliver rart med en lang ferie. Og når I så er færdige med det, så er det altså med lige at vende tilbage til det igen, så I sørger for livslang læring. Livet bliver markant morsommere, hvis vi uddanner os livet igennem. Og jeg vil glæde mig rigtig meget til at få lov til at følge alle jer på jeres faglige rejse fremover. Kæmpe stort tillykke, og nyd dagen, det er jeres. Ja, vejret højt, solen skinnede, ingen blev våde. Det er jo herligt. I er nu lige om lidt, når jeg er talt færdig, velkommen til at bevæge jer mod buffeterne. Og for at I ikke skal gå sukkerkolde, så har vi lavet en fordeling, der sikrer, at alle når nogenlunde samtidig frem til maden. Det betyder, at I skal følge pilene og klassebetegnelserne her i folderen. Og det vil sige, at X og L klasserne og deres pårørende er så heldige, så de må gå ind her. Mens S og K, de får lejlighed til at nyde lidt af engen ved lige at runde den her blok og gå ind ad døren næste gang. Y-klassen får endnu mere engen at se og går en tand længere hen. Og M og O, de får virkelig naturen ind, fordi de går helt hen forbi rygeområdet og så ind den vej. Rigtig velbekomme. Tak for i dag. Nyd dagen. Husk emblemstanden. Husk, at Farmacihistorisk Museum stadig er åben, hvis I skulle have lyst til at besøge det. Ha' det godt.